Hej Jonathan. Hej. Tak for, at du vil være med. Det er fedt det her. Det er første gang, jeg skal optage podcastformat, og jeg har været virkelig spændt på at snakke med dig og høre om dine erfaringer med meditation, fordi det er et svært emne. Alle kender til det, men jeg tror, de færreste, der er udover det, de færreste, der gør det. I hvert fald dem, jeg kender. Jonathan, vil du sige, at du er ekspert i meditation? Jeg vil nok tøve med at kalde mig selv ekspert, fordi jeg vil komme til at sammenligne mig med folk, der har formelle uddannelser i det, folk, der har mediteret i 50 år, hvor jeg har mediteret i 9, folk, der mediterer 12 timer om dagen. Så jeg vil ikke kalde mig selv ekspert. Jeg har trænet meget kung fu i mine unge dage, og jeg har søgt på, jeg har butcher det fuldstændig nu, hvad kung fu betyder, men det er noget med, at det betyder ekspert efter lang tid. Så efter mange timers udøvelse, så er man ekspert, og jeg ved, du mediterer en time, nogle gange mere, nogle gange 10 timer om dagen, men i hvert fald en time hver dag i 9 år. Det vil jeg sige, er en ekspert. Jeg har prøvet, på vej herhen, så prøvede jeg faktisk lige at lave matematikken på det. Og siger man ikke, at 10.000 timer er det, der ligesom skal til, før man kan kalde sig ekspert? Jeg tror ikke, jeg har ramt de 10.000 timer endnu. Men det kommer. Men det lyder, en time, det lyder som, altså, jeg ved selv, for mig så en halv time, det er lang tid for mig, og jeg er ikke så rutineret som du er. Men det er også sjovt, fordi jeg dreader den halve time, for det er sådan, det er en halv time. Ja. Jeg kunne bruge den her halve time på alt muligt andet. Ja. Men når der er gået en halv time, så er det ikke så slemt. Altså. Det kan jeg virkelig godt relatere til. Altså, da jeg startede, så startede jeg med at meditere 20 minutter om dagen. Ja. Og det gjorde jeg de første år eller 2. Det er et nice sweet spot, er det ikke det? Det er overkommeligt på en eller anden måde. Og så kan jeg huske, at jeg så en YouTube-video med en fyr, der havde, det var sådan en challenge. Jeg vil meditere en time om dagen i en uge. Og jeg kan huske, at jeg så den video, og jeg var sådan, det er fandme sejt. Sådan, det vil jeg også gøre en dag. Ja. Og da jeg så ligesom kom til et sted i mit liv, hvor der var sådan plads til det, eller sådan, var jeg sådan, okay, nu vil jeg prøve at meditere en time om dagen. Og jeg kan huske første gang, jeg ligesom havde sat mig ned, og jeg havde en eller anden app med en timer, og jeg havde sat timeren på en time, og jeg satte mig ned på gulvet på min pude, og den der timer var foran mig, og jeg kigger på den, og jeg skal trykke start, med hjertet bankede bare, dung, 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 dung. Og så var det sådan en følelse, sådan, nu dykker jeg ud i det. Nu kaster jeg mig ud i den her time, bum. Og nu, hvis jeg sætter timeren på en time, der kan godt være lidt modstand nogle gange. Ja. Det kan godt nogle gange være sådan, jeg ved, jeg skal have mediteret den her time, og jeg skal lige have ordnet det her først, men så gør jeg det bare. Men jeg kan godt huske, da jeg startede, at nogle gange 20 minutter føltes som virkelig lang tid. Om det går ondt i knæene, eller det går ondt i ryggen, eller man bliver rastløs, eller jeg gider ikke, eller sådan. Og det kan føles som, jeg vil bare alt andet end det her lige nu, på en eller anden måde. Hvad tror du, det er, der gør, at det er så ubehageligt? Fordi det er jo bare at sidde i et eller andet. Jeg ved godt, det er mere komplekst, men i sidste ende, så sidder du bare med dig selv. Hvad er det, der er så ubehageligt ved det? Jamen, der er noget rastløshed, og så er der noget med at være alene med sine egne tanker, på den måde. Altså, jeg kan selv huske, jeg tror, det er noget mange mennesker gør. Jeg kan huske perioder, da jeg for eksempel var teenager, hvor jeg ikke havde det så godt. Og så ville jeg ligesom sørge for hele tiden at være stimuleret med et eller andet. Så hvis jeg for eksempel sad i toget på vej hjem fra skole, så sad jeg på min mobil og så Netflix. Og hvis jeg gik fra toget hjem, hvor jeg ikke kunne ligesom gå og se Netflix, så ville jeg have et podcast i ørerne, så der ligesom aldrig var stilletid til at, hvad nu hvis den der tanke kommer op, som er ubehagelig, som jeg ikke har lyst til at være med. Jeg har nogle værre end det. Jeg har virkelig været addicted til stimuli, fordi altså, jeg står og venter på lyskrydset, det tager ikke mere end 15 sekunder at skifte. Jeg går, det bliver rødt. Jeg skal stå der i 15 sekunder. I de 15 sekunder, så kan jeg finde på at hive Instagram op. Ja. Fordi jamen, det er så vanvittigt. Jeg kan ikke stå der og kigge ud på, der sker så meget liv rundt omkring mig. Folk cykler, det er solskinsvejr, himlen er flot. Der er så meget, jeg kan se på, men jeg skal lige have den her telefon op, fordi det er lidt for meget at stå i 15 sekunder. Eller når gå på toilettet og glemme min telefon, så fuck, hvad skal jeg lave derude? Ja, hvornår har man sidst siddet på toilettet uden telefonen? Og jeg tror ikke noget, vi lægger mærke til. Nej, altså kommer der de der muligheder for ligesom at opdage det. Altså,
Jeg havde en ven, der var et år i Sverige på sådan noget snedkerhøjskole for nogle år siden. Og han havde ligesom bare et år været ude i naturen og plukket sin egen frugt om morgenen til sin havregrød og gået ud i fjellene. Og så kom han hjem efter et år og stod på Nørreport station. Og alle de der indtryk, biler, busser, mennesker, McDonald's, altså... Og han var jo bare sådan totalt stimuleret af at være der. Og så lagde han mærke til alle omkring ham, de gik med de der mobiler. Og det er virkelig noget, jeg også har tænkt over, det der med, hvad er det, man ligesom bliver sådan overstimuleret eller desensitiviseret af? At man ligesom har brug for, altså begynder at lægge mærke til den der impuls. Altså nu får jeg lyst til at ligesom få mit dopamin-shot ved at sidde og scrolle reels, eller svare på beskeder, eller hvad man nu gør. Det er jo en afhængighed i sidste ende. At hvis man ikke kan det uden, hvis man har angst af at gå ud, uden at have sin telefon i lommen, så er det en afhængighed. Men det er svært at tænke sig frem til det. Altså det er svært at mærke i det, fordi det er jo bare sociale medier. Altså det er jo ens venner, man de tjekker ind med. Ja. Det er jo bare, så galt er det vel heller ikke. Lad os lige gå lidt tilbage. Hvordan startede du med at meditere? Fordi det er ikke... Jeg ved, at mennesker har gjort det siden altid nærmest. Altså flere tusindvis af år. Men... Og hver gang vi er ude at rejse til Asien, så ser jeg flere, der bare sidder i parker og rundt omkring og bare tager et øjeblik. Det kan godt være, at de ikke mediterer, men jeg kan se, at de sidder og bare lige er med dem selv. Jeg ser det ikke så ofte i Danmark, eller i Europa. Det er, hvad fik dig i gang? Hvad gjorde, at du startede på det? Jamen, i gymnasiet, der havde jeg sådan en valgfri opgave, hvor man kunne skrive om, hvad man ville. Og der tog jeg det ligesom som en mulighed til at binde mig til emnet, fordi det er bare en ting, i hvert fald, som du siger, i vores kultur, der kan være sådan lidt svært at komme i gang med. Altså, jeg havde prøvet nogle gange, fordi min far mediterede meget, da han var ung. Okay. Og det vidste jeg ligesom, det kunne jeg se på bøgerne på hans bogreol, at der var sådan alt muligt om meditation, og jeg havde ligesom været nysgerrig på det. Og så du ham sådan sidde og meditere? Nej, det gjorde han ikke mere. Altså, det stoppede han med, inden jeg blev født, eller i hvert fald da jeg var meget lille, tror jeg. Okay. Men jeg kunne se de der bøger på bogreolen, og var ligesom nysgerrig på det, og så har jeg prøvet nogle gange, og ligesom, jeg kan se en YouTube-video, og så prøve at sætte mig. Og det var bare som om, det ikke rigtig fungerede. Hvad er det, du mærker, der ikke fungerer? Altså... Jamen, jeg kan huske en gang, hvor jeg satte mig, og så... Der sker jo ikke noget. Jeg synes, sådan, det virker ikke. Eller sådan, så jeg havde ligesom sådan en bevidsthed om, at der ligesom måske er ligesom et bump, man skal over, eller en eller anden form for læringskurve, hvor man har brug for noget støtte, noget undervisning, eller i hvert fald en eller anden form for sådan bygge en vane op, som jo bare er lidt svært. Og så var min logik, at hvis jeg binder mig til at skrive den her opgave om meditation, så må jeg jo lære det. Så må jeg sætte mig ind i det, og det virkede. Altså, det var i 2017, og jeg har mediteret siden. Ja. Det er fandme sejt. Kan du bryde det ned for mig? Kan du fortælle mig om det, som jeg er 3 år gammel? Bare... Det er så simpelt et koncept. Jeg tror, alle ved, hvad det er. Men det er så meget mere end det. Og kan du bryde det ned? Jeg kan prøve. Ja. Inden jeg gør det, så får jeg lyst til at sige, at sådan, det kunne man jo gøre på sindssygt mange måder. Helt sikkert. Fordi meditation kan være sindssygt mange ting. Og selvom jeg tror, at i kernen er det en ting, så det er jo også noget, der ligesom netop både er opstået hos de gamle grækere, og hos hinduisterne, og hos buddhisterne, og som bøn i kristendommen og i islam osv. Og inden for hver af de traditioner er der jo et væld af teknikker. Så der er jo 1000 forskellige måder, man kan meditere på. Og derfor også tusindvis af måder, man kunne simplificere det eller forklare det på. Og hvis jeg skulle for eksempel guide dig i noget nu, så skulle jeg ligesom vælge mellem alle mulige former for teknikker, der fokuserer på forskellige ting. Ja. Men en måde, jeg godt kan lide at bryde det ned på nogle gange, hvis jeg skal forklare det helt simpelt, så er det, at vi som mennesker, kan man lægge mærke til, og det er også noget, Buddha talte om, konstant, hele tiden, stort set 24 timer i døgnet, eller i alle vores vågne timer, er på vej hen imod noget, eller på vej væk fra noget. Enten rent fysisk, fordi vi går et sted hen, eller udfører en handling, eller bare mentalt i hovedet. Jeg vil gerne det her, jeg vil ikke det der. Det der er rart, mere af det. Det her er ikke rart, væk med det.
hele tiden prøver at ændre et eller andet. Og der er meditation for mig ofte bare at give sig selv en lille pause fra at ville og skulle. Alt muligt hele tiden. Og altså hvis jeg sætter mig ned og mediterer en time, så inden for den time er der jo alle mulige impulser. Jeg har lyst til en kaffe, og jeg savner den her person, og jeg skal også lige huske det der i morgen, og der skete det der i sidste uge. Det var altså hele tiden. Så det er ikke fordi, jeg bare kan sige, nu giver jeg mig selv en times pause fra det, for det vil mit hoved ikke være med til. Men inden for den time, eller uden for den time, kan jeg bare lige 5 sekunder, 10 sekunder sige, nu behøver jeg ikke at ændre på noget. Lige nu kan jeg bare være lige her med det, der er. Og så kan man gå tilbage til for det er jo ikke fordi, det er dårligt at blive bedre til ting og ændre ting og rydde op på sit værelse og alt muligt, vi ligesom skal, og som det er godt, at vi gør hele tiden. Men så det er jo også en afhængighed på en eller anden måde, at hele tiden at skulle ændre på noget. Så bare give sig selv en lille pause fra det. Ikke for at skulle stoppe med det for evigt, men bare for lige at slappe af. Og så kan man komme tilbage, og det man så skal gøre, kan man måske gøre lidt bedre. Fordi man er lidt mere udhvilet. Det er lige præcis den der er virkelig stor også til at gøre det. Det er, at alting efterfølgende, det er bare lidt bedre. Æblet, det smager bedre. Altså, jeg kan i stedet for at kigge sociale medier, så kan jeg bare sidde og kigge på træer. Det lyder meget hippieagtigt, men så det stimulerer det nok i sig selv, så at der ikke er behov for, at jeg skal have alt muligt udefra hele tiden, men at det er egentlig bare okay med det, der er lige her. Ja. Og den følelse, den har jeg ikke nok, så det er derfor, jeg gør det. Ja. Jamen, det var virkelig fedt sagt. Har du sådan lidt, du snakker om, du gør det ofte, en time, det synes jeg er sindssygt lang tid, men det er fandme sejt. Har du et mål med det? Har du et mål, når du mediterer? Ja, altså... Ja, på flere niveauer på en eller anden måde. Fordi at i baseline, der handler det jo rigtig meget om netop det, du siger. Og man kan forklare det på alle mulige måder, men sådan, det der i hvert fald er meget oppe, som vi også har snakket om i dag, det er den der dopaminsensitivitet. Og simpelthen bare lower den threshold en lille smule, så man ikke er så overstimuleret, og så man kan nyde normale ting lidt mere, og bare sådan ligesom gå ind i sine relationer og sine passioner med mere klarhed og overskud. Der er da helt klart, altså hvis jeg skulle definere mig selv som noget, så ville jeg nok definere mig selv som en eller anden form for pragmatisk neo-buddhist. Altså det betyder, at jeg kan godt lide buddhismen. Jeg kan også godt lide rigtig mange ting fra alle mulige andre religioner og traditioner. Men det er nok buddhismen, jeg på mange måder resonerer mest med. Og der er jo alle de her idéer om karma og oplysning. Og det er jo også bare en idé i sidste ende. Og jeg tror, man skal passe rigtig meget på med inden for meditation og have et mål, et langsigtet mål. Altså det er der kommer lidt et paradoks. Yes. Fordi at et mål kan være brændstof til, at man har motivation til at sætte sig ned og lave sin daglige praksis og gøre alle de ting, man ligesom ved er godt for en. Men der er også bare en fare for, hvis jeg ligesom har en idé om, jeg mediterer, fordi jeg vil gerne være oplyst, eller nå en eller anden form for mental state ude i fremtiden, så kan man risikere om 10 år, 20 år, at sidde og blive bitter. Fordi nu har jeg fandme siddet 2 timer om dagen de sidste 20 år, og jeg har ikke fået en skid ud af det. Ja. Og det er en rigtig ærgerlig situation at være i. Ja. Så noget jeg har fået at vide og har taget til mig af mine sådan, lærere og undervisere, det er, at man skal passe på med at tage lån. Og man skal passe på med at tænke sådan, som investering. For det skal på en eller anden måde give mening, hvis ikke fra dag til dag eller uge til uge, så i hvert fald fra år til år, skal man ligesom kunne kigge tilbage og se sådan, det her det giver mening for mig at gøre. Ja. At man ikke gør det, fordi man har en idé om, at der kommer en eller anden form for payoff ude i fremtiden. Okay, ja. Jamen, det er meget fedt sagt, men det kan jeg også godt fornemme i hvert fald. Jeg kan bare tage det ud fra mig selv, at jeg gør det fra dag til dag. Jeg tænker overhovedet ikke langsigtet. Hvor med træning, så er jeg mere, det tager lige 4, 5, 6 måneder at bygge en styrke op.
Jeg gør meditation, fordi jeg skal have det godt lige nu og her. Så det kan jeg virkelig godt kende. Jeg så en rigtig sjov video. Det var meget spændende faktisk. Den snakker om meditation i Østen / meditation i Vesten. Hvor jeg vil bare gerne høre din holdning på det, fordi jeg ved ikke, om det er rigtigt, du får gjort. Men der er et eller andet, jeg tror, han ligner en munk. Det kan være, han bare er en sådan YouTube-munk. I don't know. Men han sidder og snakker om, at i Østen mediterer de ikke for sig selv. De mediterer for andre. Hvor i Vesten, så mediterer vi, fordi vi skal have det godt. Jeg skal sidde, og jeg skal have det godt nu. Hvor i Østen, så mediterer de, så de kan være der for andre. Så de kan hjælpe andre. Så deres meditation gør, at de er et bedre menneske. For menneskehedens skyld. Klart. Og det er jo en helt anden mindset. Men er det, altså... Nej, det er en virkelig vigtig distinktion. Ja. Og der er rigtig mange veje, man kan gå med det, føler jeg. Fordi at det taler jo helt ind i sådan det der med, hvis man går de dybere niveauer i meditationen, så handler det jo også meget om lidt at lidt spænde af på mig. Der er jo hele den der idé om, at man skal sådan destruere, vil nogen snakke om, eller opløse egoet. Ja. Jeg tror mere, det handler om, hvis man skal gå så dybt og ligesom se igennem illusionen omkring det. Men det er nok for dybt til det, du spørger nu. Ja. Men i forhold til det, du spørger ind i, så synes jeg forstår buddhismen, som jo kommer fra øst, og igen, jeg er ikke ekspert, men der er ligesom de 3 store primære bevægelser inden for buddhismen, som er Theravada, Mahayana og Vajrayana. Og i Theravada-buddhismen, som ligesom er den tidligere buddhisme, der er der meget den her asketiske idé om, at nu skal jeg trække mig fra verden, og jeg skal blive oplyst, og verden er ligesom beskidt på en eller anden måde. Og den skal jeg ligesom transcendere. Og sådan, der er den der sådan, jeg skal være oplyst. Og så kommer Mahayana-buddhismen med Bodhisattva-princippet, som faktisk er sådan en ed, man tager, hvor man siger, jeg vil ikke gå i nirvana, for alle levende væsener kan komme med mig. Så sådan, selv hvis jeg i teorien ligesom når det endelige mål med min meditationspraksis, så vil jeg reinkarnere på jorden for at hjælpe alle andre levende væsener. Og så i Vajrayana, som ligesom er sådan en mere radikal buddhisme, den forsøger ligesom at transcendere dualiteten mellem de to overhovedet. Men der er ligesom, inden for buddhismen, kommer der netop det her paradoks med, hvis jeg gerne vil væk fra alt det her lidelse, som jo meget af det handler om hos Buddha, det er ligesom at indse, at der er rigtig meget lidelse, og det er muligt at overkomme lidelsen. Er det så ikke selvisk, at jeg gør det, uden også at ville? I min praksis personligt, så sørger jeg for at lave en eller anden form for, i vækstcenter-tradition kalder man det videregivelse. I nogle andre traditioner kalder man det metta. En eller anden form for næstekærlighedsmeditation. Og det kan være en stor del af perioden, at man sidder og mærker sådan, kan jeg mærke nogle hjertefølelser, kan jeg mærke noget taknemmelighed, kan jeg mærke noget medfølelse for mennesker, der lider på kloden, eller bare gode intentioner fra mig til folk, jeg elsker. Og ligesom have en intention om, at min praksis må komme andre til gode. Og det kan være noget helt simpelt som at lytte opmærksom næste gang jeg ringer til min mor eller et eller andet, eller sådan, og bare det at jeg ligesom har det bedre, kan komme mennesker omkring mig til gode på en eller anden måde. Så jeg ved ikke om jeg tror på at det er sådan en øst-vest opdeling, men det er noget der ligesom er oppe, tror jeg, på en eller anden måde. Og ja. Ej, det er fedt snak. Det er bare det, altså det er rigtig godt, at du kommer med et eksempel, det der med at gøre det små ting, som for eksempel at lytte til sin mor næste samtale. Det vil nok betyde rigtig meget, og low effort, men intentionelt. Det handler om på en eller anden måde at gøre op og sætte sig et mål, man ved, man kan overkomme. Fordi hvis man ligesom siger, nu skal jeg redde verden, eller nu skal jeg gøre et andet stort projekt, og så lykkes det ikke, og så bliver man skuffet over sig selv. Ja. Og ligesom sætte barn et sted, hvor man ved, man kan møde den på en eller anden måde. Ja. Hvad siger folk, når du sådan deler, du mediterer? Fordi jeg skal være ærlig sige, du ligner ikke en, der mediterer ud. Og det er fordi, du er ung. Jeg ved ikke, jeg har ikke mødt så mange unge, som mediterer. Hvor gammel er du? 26. 26 år gammel, og du mediterer en time om dagen. Nogle gange mere. Ofte. Hvad siger folk, når du deler det? Hvordan tager folk det?
Jamen, det er jo meget forskelligt, og jeg synes også, det har ændret sig i løbet af de 9 år, jeg ligesom har gjort det. Og jeg synes, for det meste er folk nysgerrige. Jeg kan godt blive drillet lidt med det nogle gange. Så skal du bare rigtig sidde der og være inde i Varna, eller sådan. Nu zoner han ud igen, eller et eller andet. Men jeg synes generelt, at folk er nysgerrige. Og jeg synes, jeg møder rigtig mange folk, der faktisk spørger om råd. Fordi de selv har den der, min egen tidlige erfaring med at have været nysgerrig på det, og have prøvet det på en app, eller fra en bog, eller et eller andet. Og så det bare ikke rigtig hænger ved, på en eller anden måde. Jeg har sådan en sjov sammenligning. Jeg tror, at det er en bølge, der kommer til at komme. At folk bliver mere åbne over for det, og mere bevidste omkring det, og får lyst til at meditere mere. Fordi jeg sammenligner med, at vi var i 2019, der var vi en tur i Cuba. Og når jeg flyver til et nyt land eller en ny by og lander der, så det første, jeg rigtig godt kan lide, efter at lige have landet på hotellet, whatever det er lige løbe en tur. Fordi så ser jeg lokalt, og ser hvad der er rundt omkring. Så jeg løber bare lige en tur. Og det har jeg altid gjort, alle mulige steder i verden. Der har aldrig været noget. Men lige i Cuba, da jeg løb, så pegede folk fingre af mig og tænkte, hvad fanden laver ham der? Hvad har han travlt med? Jeg kunne høre, hvad de sagde, men jeg kunne fornemme, at det var sådan, hvad fanden laver ham der? Altså, hvorfor løber han? Hvem løber han fra? Har han stjålet noget? Det var så weird, at jeg kom løbende. Ikke fordi de ikke løbetræner i Cuba, men jeg tror bare ikke, det var ikke en del af kulturen. Eller den. Og det var sådan, det var helt vildt for mig, fordi det er så normalt at se folk løbe. Der er ikke nogen, der ligesom giver en fuck for, at man løber. Men lige der, og det, hvis jeg sætter mig nu og mediterer ud i Mindeparken, så vil folk pege fingre den samme måde, kan jeg fornemme. Så er det den samme sådan. Det har jeg oplevet. Ja. Altså, jeg kan huske, jeg sad engang i Kongens Have og mediterede, og så var der et lille barn, der sådan, mor, hvad laver han? Og så var sådan, om han mediterer. Så der var, altså, det var meget fint lille øjeblik, men det er generelt, jeg er påpasselig med det. Jeg har også prøvet at sidde og meditere i toget, hvor min vejrtrækning måske blev lidt dyb, og der var en, der kom hen til mig og var sådan, er du okay? Fordi måske lignede det, at jeg var ved at hyperventilere. få et eller andet anfald af en art. Så det var også noget at være ops på, at man har jo ikke lyst til at være påfaldende, nødvendigvis. Og måske sådan sidde inde på strøget og begynde at chante eller sådan. Men jeg føler mig også forkert, hvis der står og venter på transport, og alle har noget i hånden. Alle har en telefon i hånden eller en cigaret i hånden. Hvis jeg bare står og kigger, så føler jeg mig forkert. Og det er underligt. Men der er noget jantelov, tror jeg, herhjemme, fordi igen, hvis jeg står ved busstopstedet, og jeg begynder at stå og strække ud, for eksempel. Det er weird. Det vil også være påfaldende, hvor man er sådan lidt, men det er jo sundt, og det er godt, og hvorfor skal vi stå helt stift hele tiden? Ja. Og der er bare noget med sådan i offentligheden, der skal man ikke være påfaldende. Og så der kan jeg også nogle gange blive self-conscious, hvis jeg for eksempel sidder på en bænk i en park og mediterer. Det fremstår jo anderledes i bybilledet, end hvis jeg netop sidder på mobil, eller sidder med en bog, eller sådan, fordi så sidder jeg måske sådan lidt symmetrisk, og jeg sidder, altså man kan ligesom godt se udefra, at jeg er i en eller anden form for, kunne det synes, man er i sådan en form for trance, eller det vil være påfaldende, hvor det vil det nok ikke være andre steder. Nej, og jeg tror også, det smitter af på en eller anden måde. Jeg tror, at se dig strække ud, så vil jeg også selv have lyst til at strække ud. Så på en eller anden måde, så er det meget fedt. Men der vil nok være folk, der tænker, han er noget mærkelig ham der, hvorfor? Det kan han da gøre derhjemme, eller... Vi har jo heller ikke så mange altså sådan third spaces. Hvad vil det sige? Altså third spaces, det er ligesom steder, som ikke er ligesom hjemmet eller jobbet, men et tredje sted, hvor man ligesom kan hænge ud. Jeg har ofte siddet og mediteret inde i Domkirken inde ved Nørreport. Der ligger tæt på mit universitetscampus. Det er bedste bænke i en kirke i Danmark, jeg har oplevet. Men der synes jeg også, det er interessant, at ikke for sådan at gøre det politisk, men sådan, det er jo ikke et stille område længere, kirken. Der er vildt meget larm, og en, der øver på orglet, og konfirmationsundervisning, og børn, der løber rundt, og folk, der snakker, og der turister, der tager billeder osv. Og de har også lige fjernet stillerummene på universiteterne, fordi at muslimerne brugte dem til at bede i, og det var ikke cool eller sådan. Så jeg synes, det er udfordrende at finde et sted. Om sommeren er det jo fint, der har vi parkerne og sådan noget, men om vinteren, der synes jeg ikke, jeg kan finde et sted at sidde uden for ligesom, mit hjem. Ja, det er sgu lidt ærgerligt. Det er super ærgerligt. Ja. Men okay, I hørte det først her. Domkirken har gode bænke til at meditere på. Ja, det er en anbefaling. Synes du, det er noget, andre burde gøre?
Altså det korte svar er ja. Det lidt længere svar er, at jeg er meget påpasselig med at anbefale ting til folk. Det jeg vil sige er, at sådan, hvis du elsker dit liv, og du har det godt med dig selv, og der ikke er noget som helst, du vil ændre, så lad være med at ændre noget. Så lad være med at begynde at meditere. Altså, why fix it if it ain't broken? Men, hvor mange af os kan sige det, at vi ikke ville ønske, at vi var lidt mere nærværende, eller havde lidt mere ro, eller lidt mindre stress. Jeg ved ikke, hvorfor det kom op nu, men jeg så den en gang på sådan en plakat, eller sådan en ligesom ordsprog, der sagde, du skal meditere 20 minutter om dagen. Medmindre du har travlt, så skal du meditere en time om dagen. men det jeg vil sige, det er, at jeg tror alle mennesker vil have gavn af at meditere 10 minutter om dagen. Kvarter, 20 minutter. Det vil jeg have det godt med at anbefale til folk at sige sådan, sæt dig ned i 10 minutter og mærk dit åndedræt. Det behøver ikke være noget spirituelt eller religiøst eller crazy, men bare sådan slow down, sæt dig ned i 10 minutter, træk vejret, se hvad der sker. Jeg vil være påpasselig med at anbefale det jeg gør, fordi faktum er, at når man ligesom begynder at meditere mere end en time om dagen, så kommer der ting op. Altså terapeutisk, potentielt traumatisk stof fra fortiden kan ligesom kigge frem og sige, hey, kig på mig. Altså det er jo det, man er bange for. Det er jo derfor, der er den der modstand mod at sætte sig. Det er jo fordi, at der er nogle ting, man ikke har lyst til at kigge på. Og for mig personligt, en stor mening med mit liv, det er at kigge på de ting. Og få ryddet op i de der mørke skabe, og kigget på, altså jeg er også kæmpe fan af terapi og psykedelika og alt muligt. Og det er det samme, jeg vil jo heller aldrig anbefale, jeg vil ikke gå ud og missionere og sige, at alle skal tage svampe. Fordi jeg tror ikke, det er for alle. Så hvis man ligesom, altså hvis du tager på sådan et 10-dages Vipassana retreat. Hvad er det? Det er sådan et Goenka Vipassana, det er et system, der de har 100 centre over hele verden. Der er de i Sverige. Og der kan man faktisk gratis melde sig til. Det er donationsbaseret, så man betaler ligesom, hvad man har lyst til, når man er færdig. Men der mediterer du 10 timer om dagen i 10 dage. Du får ikke noget aftensmad. Det er totalt silent. Det lyder sygt nederen. Det føles lidt som at være i sådan en form for fængsel. Og alle de gange, jeg har gjort det, der har det været sindssygt udfordrende. Selvom jeg ligesom har mediteret op til og på forhånd. Jeg har mødt folk, hver gang jeg har været der aldrig har mediteret før. Og så melder de sig bare til det der. Starter de på den der? Så starter de på den der. Det er ligesom at starte med at leve et maraton, du har aldrig gået et skridt i dit liv. Basically. Altså, og det er jo mega sejt, og de får sindssygt meget ud af det, men det er også, man skal lige en tur ned i helvede på en eller anden måde, hvis man gør det på den der ekstreme måde. Og jeg tror, for nogle mennesker, at de kan godt lide at gå til ekstremerne og pushe sig selv. Jeg vil ikke anbefale det. Men hvis du er kaldet til det, så gør det. Men det skal ikke være min... du skal ikke gøre det på grund af mig, og fordi jeg har sagt, at du skal gøre det. Fordi hvis du mediterer 10 timer om dagen i 10 dage, så sker der nogle vilde ting. Og der kommer til at ske nogle fantastiske ting. Det kan jeg godt love, at hvis du holder ved det, og ikke... Det er der også folk, der så flygter de halvvejs, fordi det bliver for ubehageligt. Hvis du holder ved det, så lærer du fandme at meditere. Og du kommer til at få nogle gennembrud, som sikkert kommer til at gavne dig resten af livet. Men der kommer også der kommer til at være en masse ubehag. Og det er jo en del af det. Det er også ubehageligt at løbetræne. Men der er sweet spottet, at hvis du mediterer 10 minutter om dagen, så behøver der faktisk ikke at komme noget ubehag. Der kan du ligesom, det er ligesom bare at gå en tur. Det er heller ikke for alle at træne op til et maraton, eller køre hardcore sprinttræning, eller sådan løfte mega tunge vægt. For nogle er det sikkert bare fint at lave noget blid træning, for ligesom at vedligeholde kroppen og holde sig sund, og man ikke behøver at gøre alle de der ekstreme ting. Nej, 100%. Jeg plejer altså at sige, at når jeg snakker om meditation eller åndedrætsøvelser og sådan noget, sådan, hvis man aldrig har prøvet det, hvis man er dem, der siger, at meditation er ikke for mig, jeg keder mig, så start med at gå en tur. Uden fucking AirPods. Ja. Bare tag dem ud og gå en tur, og bare lige tænk.
Det er ikke en meditation, det er jeg godt klar over, men det er aktiv kedsomhed, som vil hjælpe dig til at kunne sidde og meditere. Ja. Helt sikkert. Og det jeg er begyndt at anbefale folk, fordi det er ofte, jeg netop snakker med folk, der siger, wow, jeg vil også gerne begynde at meditere, men jeg kan ikke holde vanen, og så videre. Sæt barn lavt. Altså, og jeg kan godt lide at anbefale folk at gå til en helt ekstrem og sige, mediter 2 minutter om ugen. Ja. Så 1 gang om ugen, sætter du timeren på 2 minutter, så sætter du dig ned og mærker dit åndedræt. Lægger mærke til dit åndedræt, lægger mærke til din krop. Punktum. Fordi det, der så kommer til at ske, det er, at meget hurtigt, så kommer du til, det er jo fjollet det her. Nu har jeg sat mig, jeg har startet timeren. Efter 2 minutter siger den ding, du er færdig. Så jeg kan lige så godt lige blive siddende i 2 minutter til. Og så opdager du sådan, jeg kan også godt sidde 2 minutter hver dag. Jeg kan faktisk også godt sidde 5 minutter hver dag. Altså, jeg er helt med på, for der er folk, der har jobs og familie og travlt og alt muligt. Det er ikke realistisk for alle at meditere 1 time om dagen. Men der er ikke nogen, der ikke har 5 minutter hver dag. Eller 10 minutter hver dag. Men hvis man sætter barn fra starten og siger, jeg skal meditere 20 minutter om dagen, og så misser man en 3 dage i træk, fordi der sker alt muligt, man er travlt, så bliver man irriteret på sig selv, og man tænker, jeg kan ikke finde ud af det, og så dropper man det. Men hvis man bare siger, jeg sigter efter 2 minutter om ugen, 2 minutter om dagen, 5 minutter om dagen, det er realistisk, og så får man nogle succesoplevelser, og så opdager man, jeg kan også godt sidde mere. For ofte er udfordringen er det med at få sat sig. Og når man først sidder der, og der er gået 2 minutter eller 5 minutter, så har man måske faktisk lyst til lige at sidde 5 minutter til. Ja, det er så rigtigt. Jeg plejer at sammenligne det med, at det hårdeste ved at løbe, det er at tage skoene på. Mm-hmm. Og det hårdeste ved at meditere, det er at tage tiden til at sætte sig ned og bare lige sætte sig. Ja. Og helt rigtigt, hvis man så sætter den på 2 minutter så ofte, så vil man gerne blive siddende lidt længere tid, for de 2 minutter, det er hurtigt overstået. Jamen, det er så rigtigt. Hvordan føles det for dig, når sådan en meditation er rigtig god? Er de alle sammen rigtig gode, eller er der nogen, der er bedre end andre? Nej, bestemt ikke alle sammen rigtig gode. Det ville jeg ønske, jeg kunne sige, at jeg ligesom bare... Nu har jeg mediteret i 9 år, så hver gang jeg sætter mig ned, så er jeg bare totalt nærværende og kommer ind i alle mulige dybe spirituelle tilstande. Det meste af tiden er jeg distraheret. Nogle gange falder jeg i søvn. Også siddende? Ja, jeg er rigtig god til at... Jeg kunne falde i søvn sådan her lige nu. Men en følelse, jeg har lagt mærke til nogle gange, når det virkelig spiller, det er, at jeg får sådan en følelse af, at jeg kunne blive siddende her lige så længe jeg vil, og det ville være virkelig rart. Og jeg kunne ligge mig ned og sove, og det ville være rigtig rart. Eller jeg kunne rejse mig op og gå ud og være social, eller tage ned og træne. Der er ligesom sådan en neutralitet, som bare er sådan, jeg kan gøre, hvad jeg vil nu. Der er ikke ligesom sådan en indre hæmning, der forhindrer mig i at gøre det ene eller det andet. Og ofte bare en følelse af velbehag i virkeligheden, som kan komme, hvis jeg ligesom lykkes med at ligesom sidde med åndedrættet, og så bliver man distraheret, og så trækker man det lige tilbage. Altså det er jo meget vigtigt der med ikke at... Det handler om. Det handler ikke om ikke at blive distraheret, det handler om at opdage. Der blev jeg distraheret. Så går jeg tilbage til åndedrættet. Eller hvad det nu var, jeg sad med af meditationsteknik. Og når det ligesom lykkes, så kommer der sådan en følelse af nydelse. Og at nogle gange så sidder jeg og tænker, at det her det er jo meget rarere, end at sidde og scrolle reels. Fuldstændig. Hvorfor gør jeg ikke det her mere? Tænker jeg. Det kræver mere effort. Men når man kommer over det der threshold, så forsvinder efforten. Og så sidder jeg bare der og sådan... Det er rart at sidde med mit åndedræt og mit krop. Og bare høre fuglene og... Ligesom bare sådan... Virkelig en følelse af nydelse. Ja. Jeg kommer selv fra film, tv, medieverden. Og der tog sådan en deep dive i sådan kreativitet engang. Fordi jeg har rigtig svært ved blank sådan canvas. Blank canvas, den rammer mig, og jeg kan ikke... Det er virkelig svært at overkomme det, fordi jeg vil gerne skabe, jeg har tid til det nu, jeg vil gerne sidde og være kreativ, men det blanke canvas,
der kender flere, der har det på samme måde. Altså, jeg tror rigtig mange har svært ved det, så det er nemt det hjælper at få nogle rammer på at sige, okay, jeg må bruge 2 minutter. Så har man allerede, okay, hvad kan jeg nå på 2 minutter, og sådan noget ting. Ja. Men en ting, jeg har hørt, som de fleste er, altså i spilstudier, som er virkelig kreative mennesker, der bare sidder og skaber universer, skaber verdener. Det de gør, de siger ikke, de mediterer. Det er ikke det ord, de bruger, men de siger, de starter med at sidde og stirre ind i en væg. Det er bedste meditation på en eller anden måde. At du bare sidder og kigger direkte ind i væggen, og bare lige være. Når man gør det, altså så åbner kreativiteten op på en eller anden måde. Der kommer nogle ting til en, som ikke vil komme der, hvis man er distraheret. Og det gør de i spillestudier eller film, når de sådan skal sidde og skrive, så sidder de der og bare lige stiger ind i en væg, og så kan de finde på et eller andet ny karakter, som har en hel backstory. Og sådan. Det er meget, meget, meget komplekst, og det synes jeg er meget, meget fascinerende. At man finder svarene i roen, i stilheden og sådan noget. Ja. Så. Jeg tror, at kreativitet, det er jo sådan en spændende størrelse på en eller anden måde, fordi jeg tror alle de største kunstnere, rigtig mange store, altså Bob Dylan sagde det, og rigtig mange af de store sangere, og sådan, at det er jo sådan, det er noget, der kommer til en. The muse. The muse, eller nogen vil sige, at det er Gud, der giver mig det, eller der er virkelig mange af de store kreative mennesker gennem historien, der ligesom har nogle fede citater omkring, at det kom bare til mig, og så på et tidspunkt, så stopper det måske igen. Og jeg ved ikke, hvorfor det kom til mig, men det handler om på en eller anden måde at åbne sig for det. Og jeg tror, man skal være tilgængelig for det. Men jeg tror, at noget af den der frygt, eller sådan, det der kommer, når man sidder foran det der blank canvas, hvis man sidder og har en idé om, nu skal jeg finde på en idé, nu skal jeg løse det her problem, men hvordan gør jeg det? Det ved jeg ikke. Men når man ligesom bare tager tiden til at slippe i det, når man nu skal jeg handle, og nu skal jeg finde på noget, så kommer det bare. Præcis. Fordi vi kan jo ikke styre, hvad den næste tanke, der kommer ind i vores hoved er. Og enten kommer idéen, eller også kommer den ikke. Man kan ikke ligesom force kreativiteten frem. Men det er jo en vild vigtig indsigt, hvis jeg bare sidder og kigger ind i en væg, så ofte så kommer der et eller andet, og så er man i gang. Og så kan viljen ligesom mødes med inspirationen, og så opstår der måske en fed synergi, og man får skabt noget nice. Der er sådan en sjov historie fra Michael Jackson. Jeg ved ikke, om det er sandt, men den er virkelig spændende. Hvor han siger, at han ringer til hans recordfolk, studieingeniør, audioingeniør, ringer til kl. 3 om natten. Det er nu, I skal møde op nu, jeg skal optage nu. Så sådan, hvorfor nu? Kan du indtil i morgen? Nej, fordi hvis jeg ikke optager det nu, så går idéen til Prince. Ja. Så får Prince den samme idé. Musen giver den til Prince. Det er mig, jeg skal have den nu, I skal optage nu. Ja. Det er en fed måde, og hvem ved, om det er sådan metafysisk, sådan det fungerer. Men det var hans oplevelse, hvis historien er sand. Men det kom det der Bob Dylan quote, jeg kom i tanke om, hvor han ligesom siger, at sådan, folk spørger mig altid, hvordan sangene kommer til mig. Men det de i virkeligheden spørger om, det er, hvorfor kom den til dig, og ikke til mig? At der er ligesom der er nogen, der har en mere åben kanal. Og det er en svær størrelse, men det er jo det lader til, at folk ligesom begyndte at opdage, at man kan åbne sig for det. Ved at stoppe med at prøve sådan at forcere det. Men bare ligesom at lade det flyde naturligt. Helt sikkert. Hvad er din allerstørste udfordring, når du mediterer? Det er søvnigheden. Søvnighed? Som jeg kom ind på før. Nå, okay, ja, klart. Ja, falder så. Det er det helt sikkert, og jeg tror, det der er udfordrende med meditationen, især hvis man sidder mere end de der 20 minutter, synes jeg, det er, at man kan ikke, de fleste andre ting, der kan man ligesom sådan netop gøre det der, nu gør jeg det. Det er ikke sådan, og jeg er træt, jeg har ikke lyst til at tage op og træne, men nu drikker jeg lige en kop kaffe, og så gør jeg det. Problemet med meditation, det er, at man skal ligesom være det her balancerede sted på en eller anden måde, hvor man er afslappet, uden at falde i søvn, og man er vågen, uden at ligesom være restløs, eller sådan gøre alt muligt med sin krop og så videre. Og det er sådan et sted, hvor man ikke rigtig kan snyde kroppen. Så hvis man har et søvnunderskud for eksempel, og man sætter sig ned, og nu skal jeg meditere, så bang, så det sgu der, den kommer og siger sådan, godnat. Ja, det har jeg så sige, i hvert fald i yoga, så i shavasana, så man ligger også ned efter en praksis, så er der sgu altid nogen, der snorker. Og det er så fair. Og det er mig, der er ham, der sidder og snorker i meditationssalen, det må jeg indrømme. Jeg har også spurgt, hvorfor skal man sidde i lotusstilling? Hvorfor skal man sidde op og meditere? Hvorfor ikke ligge ned og meditere?
Jeg tror, den største grund er, at du falder i søvn, hvis du ligger ned. Så sæt dig ned aktivt. Jeg har haft nogle rigtig gode liggende meditationer. Man kan og det er jo, der er rigtig mange gode grunde til, at man i de fleste traditioner anbefaler, at man sidder ned. Der er ikke noget galt for at sidde på en stol. Altså hvis din hofter eller din knæ eller din ryg ikke kan lide, at du sidder på gulvet. Dalai Lama, den nuværende Dalai Lama, sidder på en stol og mediterer. Ja, så første gang man prøver det, så er det ikke nødvendigt, at man skal sidde i lotusstilling og få vildt ondt i knæene. Og der er folk, man skal finde det, der fungerer for en selv. Der er også rigtig mange folk, der sidder tilbagelænet, eller har rigtig god praksis liggende. Og der er alt muligt, altså også inden for, Buddha har forskellige stillinger, han anbefaler i de gamle tekster, som også nogle af dem er liggende. Og jeg tror, det handler om at finde ud af, hvad der fungerer for dig. Altså, faktum er bare, for de fleste mennesker, hvis man ligger sig ned, så der er stor sandsynlighed for, at man falder i søvn. Og det handler om at finde den der balance mellem afspændthed og vågenhed. Og hvis din hofter er fleksible, og din ryg er stærk, og din knæ har det godt, og du træner dig op til at sidde på gulvet, så er det nok der, du ligesom kan nå den bedste balance mellem afspændthed og vågenhed. Men hvis det ikke fungerer, det nytter ikke noget at sidde på gulvet og bruge hele perioden på at være frustreret over, at det gør ondt et eller andet sted, eller at man er stiv, eller... Men jeg sidder også ofte lænet op ad en væg, eller i en stol, eller liggende, hvis jeg kan få det til at fungere. Jeg kan også mærke, at det gør en forskel for mine tanker, hvis jeg sidder ret, eller hvis jeg sidder slasket. Der er et eller andet med at ret, det sender et andet signal til mig selv med at vågne. Men jeg har svært ved at sidde ret. Specielt i en halv time. Altså, jeg har optaget mig selv, hvor sådan, jeg kommer til at sakke ned, og så kommer op igen. Men opdager lige pludselig sådan, hvorfor sidder jeg sådan her lige pludselig? Og så retter man op, og så lige pludselig opdager man, at man sidder sådan her igen. Det er sådan, og det er måske, fordi man er lidt søvnig, eller... men... Det er sådan en muskel, der skal trænes i holdet. Ja, og jeg tror, altså der er jo rigtig mange idéer om, hvordan det skal være. Og for nogle, der er nogle eksperter, der ligesom siger, at det vigtigste er sædestillingen. Og hvis du bare, altså også meget inden for zen, sæt dig i den rigtige sædestilling, punktum. Bliv der, så kører resten af sig selv. Det er en idé, der er inden for nogle traditioner. Hvad hvis der kommer en flue? Jeg kan ikke have det. Jeg har virkelig svært, og jeg ved godt, Isabella, min hustru, hun siger jo altid bare, det er en del af det. Ignore det. Jeg kan ikke ignorere den. Jeg er nødt til at fjerne den. Jeg er nødt til at, hvis det klør, jeg er nødt til at klø. Og der vil jeg også sige, det gør jeg også det meste af tiden. Der er forskellige traditioner for det. Der er traditioner, hvor du sætter dig ned. Det hedder strong determination sitting. Så sætter man en time af. Nu sidder jeg ned, og nu, altså, jeg åbner ikke øjnene. Altså man kan også, i de traditioner mediterer man ofte med lukkede øjne. Der er også, man kan sagtens meditere med åbne øjne. Men så sætter man sig ned, lukkede øjne, hænderne på knæene, i en eller anden form for lotus eller halv lotus, og så rykker man sig ikke ud af stedet i en time. Og i starten vil det være smertefuldt og ubehageligt. Og det kan man træne sig til. Det har jeg gjort i perioder af mit liv, hvor jeg ligesom kunne sidde en time og ikke rokke mig ud af stedet. Og det kommer der rigtig god praksis ud af. Ja. Men der er ikke noget galt i, det klør. Altså mange af de mennesker, jeg mediterer med, som igen har mediteret i 20 år, 30 år, mange timer om dagen, dem ser jeg også, så sidder de lige, og der er en halvvejs inde i en times meditation, og så gør de lige sådan her. Eller så skal de lige rette benet ud, og så tilbage igen. Ja, for jeg kan ikke tænke på andet. Det har virkelig svært ved det. Hvis min kind begynder at klø, så er det eneste, der fylder. Så kan jeg ikke slippe det. Og så kan praksisen jo så være, at man gør det mindfully, på en eller anden måde. At man ikke ligesom bare sådan, men man er sådan, mærker, okay, det klør. Det kan være, at jeg lige skal, og så... Okay, og så tilbage, på en eller anden måde. Og har ligesom bevidsthed med i, at hånden bevæger sig op og klør på kinden. Fordi det meste af tiden gør vi det jo bare, uden at tænke over det. Ja. Ej, det er spændende. Hvad får dig til at meditere konsekvent, hvis du siger, at du gør det hver dag? Altså, er der dage, du misser? Der er dage, jeg misser. Ja. Der er dage, hvor rutinen... Altså, det er en dårlig undskyldning i virkeligheden, fordi jeg kan jo bare gøre det, inden jeg går i seng, eller sådan noget. Og igen, en vane, jeg har observeret i mig selv og andre, jeg kender jo en del mennesker, der har den her ambition eller vane med, jeg mediterer en time om dagen. Og så er der dage, hvor de ikke har tid til at meditere en time. Og så mediterer de ikke.
Hvor det er bare lige, men hvis, det kan godt være, at jeg ikke har tid til en time, men jeg kan godt sidde 10 minutter alligevel. Sådan follow my own advice-agtig. Men er det sådan en gamification-ting, at man har sat sig til en time, så det skal være en time? Alt under det er dårligt? Det kan der helt klart komme sådan en eller anden idé om, at det er sådan. Jeg tror, det er en god idé at have et fast tidspunkt. Ja. Det har jeg ikke personligt, fordi for eksempel når jeg er studerende, så den ene dag har jeg undervisning kl. 13, den anden dag har jeg undervisning kl. 8. Træningstiderne ligger forskelligt, og social engagements ligger forskelligt, så det er meget sådan, jeg kigger på min kalender uge for uge, eller dag for dag, og kan se, okay, der har jeg en time, der har jeg en time, der har jeg en time. Det tror jeg ikke er anbefalelsesværdigt. Ideelt set, så har man, personligt er jeg ikke morgenmenneske, så det fungerer ikke for mig at sige, jeg mediterer som det første, når jeg står op, for så får jeg ikke en særlig god meditation. Jeg elsker det om morgenen. Det sætter sådan en... Det er mig, der styrer dagen. Det er ikke dagen, der styrer mig. Det er sådan, den virkelig power på den måde. Hvor der kan komme alt muligt i vejen hele tiden, hvis det gør det senere. Men ja, det er svært, når man har børn og alt muligt, at få det gjort. Det handler om at finde en rytme, der fungerer med ens hverdag på en eller anden måde. Ikke? Ja. Men hvad er det så, der får dig til at gøre det konsekvent? Hvad er det, at du siger, at jeg skal gøre det her hver dag? Hvad driver dig til det? Jeg tror, at this point er det vanen. Altså, det er ligesom et af de faste elementer, når jeg planlægger min uge. Så er det ikke noget, jeg sådan stiller spørgsmålstegn ved. Lige så vel som jeg skal i fitnesscenteret 5-6 gange om ugen. Ja. Det er ikke ligesom til forhandling. Nej. Og så er det klart, så er der perioder, hvor det ikke kan lade sig gøre. Fordi man er på ferie. Ja. Eller der er en eksamen. Eller et eller andet. Hvor så må jeg sige, okay, jeg har kun tid til at meditere en halv time om dagen i den her periode. Eller det bliver kun 3 gange i fitnesscenteret den her uge. Ja. Men efter 9 år, så er det bare det er de faste elementer i min kalender. Som ligesom bare... Og det er igen, jeg kan tydeligt huske, hvordan det var, da 20 minutter og en time føltes fuldstændig uoverkommeligt. Og så bliver det ligesom bare en vane på en eller anden måde. Fordi, altså, jeg tror, folk har jo alle mulige ting, de gør rigtig meget. Altså, den gennemsnitlige amerikaner, så jeg ser tv 4 eller 6 timer om dagen, for eksempel. Ikke? Man kunne tage en af dem op og meditere i, for eksempel. En af de bedste, det er at logge ind på din telefon og se din skærmtid på sociale medier. Så får du et ret klart billede af, for de fleste, så er der sådan gennemsnitligt mellem 2 og 4 timer. Der er mange timer, der man kan tage, som ikke er... Sociale medier, det er så tomt en ting at sidde... Altså, der er det sociale i det, at tænke ud med sine venner og skrive og alt det der, at holde sig opdateret. Men det der med at doomscrolle, hvis det så er mellem 2 og 4 timer, der er meget tid der, man nemt kan tage og gøre noget andet med. Helt sikkert. Men det er svært, fordi det er jo ikke 4 timer straight. Det er 10 minutter her og der. Præcis. Og så altså, mange af os kunne sikkert få meget ud af at strukturere vores tid bedre, men det kan være svært af alle mulige årsager. Og jeg tror netop heller ikke, altså, jeg har ikke lyst til at dæmonisere sociale medier. Så problemet er, at den der doomscrolling elementet er i den samme app, som der, hvor du kan holde kontakt med dine venner. Ja. Og derfor er det bare, det kræver sindssygt meget disciplin at gøre det gode, høste det gode fra de sociale medier, uden at få de dårlige med. Og det er okay, altså der er meget i det, der er nice. Jeg kan godt lide at escape nogle gange, så nu vil jeg bare gerne lige distræres lidt, og det er okay, tag det som det er. Men for mig er det vigtigste at vide, hvad det gør, og vide, hvor afhængighedsskabende det er, og vide sådan, hvordan det fanger mig. Ja, vi har været igennem rigtig meget. Lad os bare lige runde den af. Det var mega fedt. Tak for, at du vil dele om det. Selv tak, en fornøjelse. Du forklarer om det meget forstående, tror jeg. Jeg oplever tit, at det er meget woohoo spirituelt snak omkring det. Det er svært at sætte sig ind i, men at vide sådan helt, altså bare din erfaring, og det er virkelig fedt. Så tak for at dele det. Mega fedt. Fornøjelse. Det er spændt på, om det kan bruges til noget. Fedt, mand. Lad os stoppe den der. Awesome. Tusind tak. Ja, fuck også, den er gået ud.